nu. Den er der nu. Okay. Vi vil nu beregne vinkel VN, som optræder i vores gitterligning. Vi har her vinkel C og vinkel A, og vores vinkel B, som også er vinkel VN i gitterligningen. Den beregnes ved at tage den omvendte tangens af den modstående side, den her side B, og siden her, side A, som er den plusliggende. Det skrives op sådan her. Og det er lige med 22,2 9. Super.